Der er sikkert flere af jer, der til tider har prøvet at sidde og kigge på jeres egen landingsside og egentlig undret jer over, at jeres konkurrenter performer bedre, trods det, at jeres egen hjemmeside har lige så godt indhold, eller måske endda bedre indhold. Er det tilfældet, så vil forklaringen næsten altid ligge i backlinks. Og backlinks er det, vi skal prøve at kigge på nu, og hvad systemet kan gøre for jer. Når I lægger en konkurrent ind i Morningscore, så går Morningscore automatisk ind og trækker samtlige data på konkurrenten i forhold til backlinks. Det I får ud af det, det er, at I med det samme kan gå ind og ligesom måle jer med konkurrenten og sige, hvilken styrkeforhold befinder vi os i her. Er konkurrenten langt stærkere på links, eller er vi nogenlunde tilsvarende? I det her tilfælde har vi lagt Ahrefs ind, som ikke så overraskende endda slår Morningscore, og så har vi Zitona, hvor vi performer bedre. Det jeg kan bruge Morningscore til, det er meget nemt. Jeg kan gå ind her, og så kan jeg klikke på en hvilken som helst af mine konkurrenter, og det I kan se nu, da jeg får en komplet liste over alle de backlinks, som min konkurrent nyder godt af den dag i dag. Når vi har smidt en konkurrent ind, og vi gerne vil kigge på deres links, så er det fordi, det giver super god mening. Vores konkurrent er i samme branche som os. De kunne tænkes at have været interesseret i at få links fra kilder, som i allerhøjeste grad også burde være tilgængelige til os, eller for os, i og med at de allerede linker til sider, der minder om os. Det jeg kan gøre i Morningscore, det er, at jeg kan se alle deres backlinks, i det her tilfælde Zitona, og jeg kan gå ind her, og så kan jeg søge deres links, så kan jeg søge efter danske domæner, som typisk vil være nemmere tilgængelige for os, og så kan jeg ganske enkelt gå i gang fra en ende af. Jeg kan klikke på hver eneste link, og se den dybe URL, og jeg kan se den destination, der linkes til, og jeg kan se ankerteksten. Det jeg gør, det er, jeg klikker på URL'en, og så går jeg herover, og så klikker jeg Ctrl F, og så søger jeg efter SEO, som deres ankertekst hedder, og så er det egentlig min opgave herfra at finde ud af, hvordan har konkurrenten fået det her link, og prøve at regne mig baglæns, og vurdere, om jeg kan gøre dem kunsten efter. Men vi ved, at den pågældende side allerede i dag er villig til at linke til en side, som minder om vores, om en pæfærd.